Hallo alle sammen. I dag der vil jeg vise jer, hvordan at I laver sådan et fint bonsai-træ her, hvor man skal bruge en flot sten uden fra naturen. Udover det, så skal man bruge en masse ståltråd og en farve neglelak, man godt kan lide. Ja, så altså udover en sten, man har gjort godt ren, så det er altså rigtig fint med 2 forskellige tykkelser ståltråd. Jeg har valgt 3 forskellige farver grøn neglelak til forskellige farver blade. Så skal vi bruge lidt forskellige tinger. Hvis man ikke har sådan en knibetang her, så kan man altså også bare bruge en saks. Men det kan jeg vise jer. Og den sidste ting, vi skal bruge, det er sådan en skumklods her. Så der er alt, hvad vi skal bruge. Vi starter med den tykkeste af vores ståltråd her. Den skal selvfølgelig ikke være så tyk, at den er svær at arbejde med. Den skal stadigvæk være rimelig formbar. Vi skal bruge den til at lave 33 af sådan nogle blade her med et langt stykke ståltråd til. Så det starter faktisk helt op fra toppen af træet, og så samler man dem i små buketter, når man har alle 33. Og så resten af det stykke ståltråd her kommer til at forme stammen, og til sidst rødderne, der går ned, som man så kan montere fast på stenen. Men vi skal starte med at lave en masse af de her blade. Og der er altså en smart teknik til, hvordan man kan lave en masse af dem ret hurtigt. Jeg plejer at bruge siden på et A4-ark til at måle. Men nu har jeg lige haft den i hånd, så det er cirka sådan her. Og mere præcis behøver det altså ikke at være. Så vi laver et hårdt buk, når vi har bestemt, hvor lange vores blade de skal være. Så har vi til 2 her. Så når vi kommer ud til enden her igen, så laver vi et hårdt buk igen. Og sådan går vi altså bare frem og tilbage rigtig mange gange. Og lad være med at satse på at lave alle 33 i en omgang. Måske bare starte med at lave en stak, ligesom dem her. Her har jeg til at lave 1, 2, 3, 4, 5. Det er fint nok for mig. Så klipper jeg. Og så har jeg min stak her. Så skal vi simpelthen klippe de her loops, der hvor de er bøjet herude, så vi klipper den op. Der. Og der. Der. Kom så. Det. Nik. Og sådan der. Godt. Nu kan I se, hvis man kigger på den her for eksempel. Når man har klippet dem, så har de sådan en Kaptajn Klo-form. Så der er det altså ret vigtigt, at man lige får taget en tang, der ikke klipper tingene over, men som bare tager godt fat i den. Og lige får den rettet lidt ud. Det driller. Sådan der. Det behøver ikke at være perfekt. Det er bare, at man ikke har de der Kaptajn Klo-kroge, som griber rigtig irriterende fat i ens hud. Og så de andre her, synes jeg faktisk ikke, at der er behov for at rette ud. Godt. Jeg gør det lige i den anden ende også. Sådan der. Så har jeg simpelthen 5 tråde klar til at lave blade. Jeg lægger de 4 af dem til side. Så tager vi ud den ene ende her. Og cirka 2 fingerbredder ned, så kigger vi på det punkt lige der, under de 2 fingre. Klemmer med 2 fingre, og bøjer dem sammen, sådan der. Og så lader jeg dem krydse hinanden her, og twister. Sådan så det ser
sådan her ud. Hvis man synes, at den stritter for meget her, det er igen træls, at det tager noget tid at lave sådan et træ her alligevel, så hvis man rammer fingrene mod sådan en spids der mange gange, så kommer det til at gå ondt. Men man kan gribe rundt her, og så med en tang kan man altså få den til at lægge sig lidt pænere ind til ståltrådet. Man kan risikere at få lavet bladet herude alt for stort. Og det er altså ikke værre, end at man kan gribe fat her, hvor man har drejet tingene, og så kan man twiste videre her. Og jo mere man twister, jo mindre bliver bladet selvfølgelig. Så er det altså meget smart, at man laver en ordentlig stak af dem her, inden man går videre til trinnet, hvor man putter neglelak på. Så jeg vil for eksempel lave alle 33, og så først der gå videre til at bruge neglelak. Når jeg er klar til at putte neglelak på, så tager jeg min skumklods her, og så sætter jeg den simpelthen lige ned i, sådan der. Og sådan en ret vigtig detalje, det er, at bladet, det ligesom skal kunne stå vandret, sådan her. Hvis man putter neglelak på, mens den står og peger op i luften sådan her, så kan I forestille jer, at tyngdekraften vil hive neglelakken ned langs ståltråden her. Så derfor er det vigtigt, at den ligger vandret, fordi så udligner man tyngdekraften, og så bliver det jævnt over det hele. Så får man den her fine ensfarvede neglelak over det hele. Men jeg synes så småt, at jeg vil vise jer, hvordan man putter det der neglelak på. Det er meget sjovt. Jeg har simpelthen kun lige taget den op af skumklodsen for bedre at kunne vise jer det, fordi jeg har ikke så god plads under mit bord her, hvor jeg filmer. Men jeg har mine 3 forskellige farver grøn neglelak for at få sådan lidt forskellige nuancer af blade. Det giver os lidt mere liv, synes jeg. Men når du putter neglelak på, så lad den sidde, ved hvad, bare lige for demonstrationens skyld. Så klipper jeg lige den her kort. Jeg har allerede lavet 33 af dem her. Så det er egentlig bare for lige at vise jer. Så jeg sætter den i, sådan der. Den ligger vandret. Så tager jeg lige en neglelak. Nu vil jeg gerne lige lave en med den her mørkeblå. Og den er simpelthen bare fra normal, den her. Godt. Og så skal man laver ligesom sådan en overfladespænding, ligesom hvis man skal til at blæse bobler. Så skal man ind og lukke det af. Helt inde der, hvor ståltrådet den krydser hinanden, så skal man have det lukket af der først. Og så er det simpelthen bare at køre fladt henover, sådan der. Man skal ikke prøve at pensle oppefra, sådan der, så får man simpelthen sprængt boblen igen. Men sådan der. Og hvis man synes, det er rigtig svært at gøre det her, så kan man simpelthen også lægge penslen til side, og så kan man dyppe sit blad ned i neglelakken. Det er sådan en skudsikker metode. Man får bare ret meget neglelak på sit blad, så kan man lige køre det af på kanten. Det er vigtigt at sige, at det her arbejde er noget, hvor man skal have god udluftning. Jeg synes, det er rigtig fint at sidde med det udenfor i den dejlige forårssol. Men det, du skal gøre nu, det er simpelthen med alle dine 33 blade og få sat dem i skummet, så de ligger med bladet vandret og neglelak på. Og så skal de altså tørre i hvert fald 1 dag. Nu har jeg simpelthen fundet alle de blade frem, som jeg har lavet. 33 stykker, som sagt. Og det bliver til 6 grene på mit træ. Jeg har legnet dem op her i de bunker med det antal blade, som grenene de får. Så det øverste blad, eller gren i mit træ, får 3 blade. Den næste gren, som er de under, får 4, 5, 6, 7 og 8. Altså den nederste gren på mit træ
er den største og har 8, og den øverste er den tyndeste og har 3 blade. Nu starter jeg med den gren, som er aller øverst, altså den tyndeste, med 3 blade. Og jeg vil gerne samle dem til at ligesom sidde sammen som sådan en lille buket. Så jeg vil gerne have, at der er en, der er yderst, og så vil jeg gerne have de andre, de stritter sådan lidt ud til siden. Men det får jeg dem til bagefter, at de ligesom er sat sammen. Jeg sørger bare for, at der er et af dem, der stikker lidt mere ud, end de andre, de gør. Og det er her, hvor jeg synes, at den tynde ståltråd altså er super nem at bruge til at få samlet de buketter her. Hvis man tager den tynde ståltråd og peger imod enden af de her ståltrådsdimser, altså væk fra bladene, så lægger jeg dem ned den vej der. Og så begynder jeg at twiste rundt herude, stramme lidt til. Og så stille og roligt, så twister jeg rundt ned mod enden af det ståltråd, jeg har puttet på, som er herover. Så jeg twister bare. Og så skal man lige tage stilling til, hvor lang en gren vil man egentlig gerne have. Og den første gren her, den synes jeg faktisk ikke skal være særlig meget længere end det, jeg har her. Så tager jeg og klipper med min super gode tang her. Den skal slibes. Sådan der. Og så finder jeg lige ud af, hvor blev den anden ende af. Og så twister de egentlig bare rundt om hinanden her et par gange, for at den er sikret. Og det er toppen. Så kan man lige justere dem lidt til, så de stritter lidt sjovt. Det kan man altså også vente med til aller sidst. Hvis man gerne vil have, at den skal have sådan et twistet look. Nu kan jeg lige tage den, jeg viste i starten som et eksempel. Hvis man kigger her på stammen, her. Hvis man gerne vil have sådan et twistet look, så skal man efter, at man har puttet det her tynde ståltråd på, så skal man simpelthen lige, ikke der, man skal holde fast, herude, og så drejer man simpelthen hele baduljen. Hvis det er svært at gøre bare med fingrene, så har man bare brug for en ekstra tang til lige at hjælpe med at twiste. Det er lidt svært at se, når der kun er 3 stykker ståltråd med i den gren her. Men når man kommer længere ned, så bliver det altså mere tydeligt. Nu laver jeg lige de andre grene. Og så får I at se, hvordan det kommer til at se ud. Her har jeg altså bunken med 4. Og ligesom med den første gren, så arrangerer jeg dem, ligesom jeg ville gøre med en buket. Så der er en, der er lidt længere fremme end de andre. Den bliver den yderste. Sådan der. Og så vil jeg måske gerne have den her, den er lidt længere tilbagetrukken. Men hvis vi starter med at samle dem ligesom med den første, så lægger vi ståltråden, sådan så den peger væk fra bladene. Begynder at twiste rundt her. Så vil jeg gerne have mit sidste blad, det kommer på hernede. Sådan der. Og så twister jeg rundt om det, for at det kommer med. I stedet for at samle dem alle sammen, så det bliver en klump, så tilføjer jeg dem gradvist ned ad grenen. Det er jo en smagssag egentlig, hvad man selv synes bliver bedst. Men jeg synes, det bliver lidt finere, at der er lidt afstand imellem dem. Sådan der. Nu bruger jeg altså min almindelige saks til at klippe den. Den er lidt bedre end min sløve knibetang. Drejer den egentlig bare lige rundt her. Bum. Så tager jeg fat, hvor jeg gerne vil have grenen, den skal slutte. Og twister hele baduljen rundt. Så skal jeg lige justere den tyndeste her. Ja, den var blevet løs.
Det var gren nummer 2. Den, hvor der er 5 i, den samler vi faktisk præcis ligesom den, hvor der er 4 i. Så vi har en, der er lidt længere ude, og så 2, der er i cirka samme niveau som hinanden. Arbejder os lidt indad. Og så tilføjer jeg de sidste 2 samme sted. Og det behøver altså ikke at være placeret i den rigtige side eller noget endnu. Det kan man altid gå ind og justere bagefter. Så lige nu der skal de bare sidde sammen. Og sådan der. Og så vil jeg jo rigtig gerne lige have den twistet. Og hvis der skulle ske det, at et af dine blade her undervejs, nu klikker jeg lige lidt ekstra hårdt på den, for at demonstrere det. Hvis der er et af dem, der ligesom her, det er lidt svært at se, at der skulle gå hul i den, så skal du ikke blive frustreret eller ked af det, fordi det er altså simpelthen bare noget, der sker, når det møder metal. Altså det kan man ikke rigtig komme ud af. Og det er simpelthen så nemt til slut lige at lave en reparation. Hvis du tænker over, hvor nemt det var at putte nejlak på hele bladet, altså en stor flade, så prøv at forestille dig, hvor nemt det er at putte på sådan en lille bitte hul der. Så nu har jeg lavet til 3'eren, 4'eren og 5'eren var der. Her er jeg i gang med 6'eren, og den laver jeg faktisk præcis ligesom 4'eren og 5'eren, så jeg ligger 3 af bladene her i sidste lag i lavkagen, lidt forskudt, så vi har trip-trap træsko, 3 niveauer. Bum. Og klipper og drejer, og så gør vi det simpelthen også med de sidste 2 grene. Nu går jeg i gang med 7. og anden sidste blad, og det vil vi selvfølgelig gerne have bliver bare lige lidt større. Så vi starter ligesom med 4, 5, 6, men så laver vi faktisk et trip-trap træsko og så et lag mere. Så jeg vikler rundt her, tager 2 af dem og tilføjer sådan der, vikler rundt, dup. Så er vi på et trip-trap træsko der, og så de sidste 2 her kommer rundt med. Jeg kan se, der ligger noget grønt smuler her. Det er altså, fordi der er nogle af dem, der er gået i stykker. Det sker altså. Læg mærke til, at jeg faktisk laver grenene. Det sker lidt automatisk. De bliver længere, jo flere blade, der kommer på. Det er selvfølgelig, fordi vi laver flere lag i den der lavkage, jeg snakkede om før. Så jeg holder den lidt længere nede. Twister. Du skal lige ind på plads, twister. Og samler dem der igen, og så skal jeg lige have styr på den tynde af dem igen. Den er altså lige lidt stridende. Ej, jeg håber, I kan se, hvad jeg laver. Sådan der. Så kan vi justere dem ind. Se, der var en der var gået i stykker. Og det er altså, man justerer den altså bare ud, sådan som man synes ser mest spændende ud. Se, det var 7'eren. Og så er det bare 8'eren, som bliver lavet på præcis samme måde.
Nu er det 8, og den sidste, jeg skal i gang med her. Så jeg samler den simpelthen bare ligesom de andre. Sådan der. Tilføjer 1, 2 mere i det her lag. Kører videre. Så synes jeg, der skal 2 mere der. Ja, men tager den tredje med her også. Det er simpelthen bare at lege med det, fordi jeg har faktisk et sidste blad, jeg kan tage med, som egentlig bare var en ekstra. Men bare det for at vise, at det altså ikke behøver at være så systematisk. Så putter vi et sidste lag i lagkagen. Der. Og vikler rundt. Klipper. Og drejer. Bum. Holder på hele baduljen. Og twister. Prøv at få samlet det her lidt mere. Bum. Haha, der fik jeg lige poppet en af dem. Kan se det? Men det sker der altså ingenting ved. Det kan man bare ind og reparere til allersidst. Der må gerne være lidt liv i dem. Bum. Så har vi simpelthen alle sammen. Så ligger de klar her til at blive samlet. Nu har jeg lært det her med at samle de her blade til buketter. Og når vi skal lave træet, så er det faktisk på præcis samme måde, at man arrangerer dem, ligesom man gjorde med bladene. Så de her to bliver sat sammen. Sådan der. Så tager jeg lidt af ståltråden igen. Bare lige for at få dem til at hænge sammen. Klipper. Og så vil jeg jo faktisk gerne bare have, at de bliver twistet sammen. Jeg vil gerne have lidt gren her, før den næste den kommer på. Så jeg holder her. Holder godt fast. Men de skal ikke twistes sammen forbi det punkt her. Så jeg skal bare lige det her stykke, jeg gerne vil have bliver twistet. Bum. Se. Så har vi allerede vores øverste gren og gren nummer 2 her. Så går vi herned til, og så tilføjer vi den næste gren. Og vent med det der med at begynde at strikke den ud til siden og sådan noget. Det er altså meget nemmere, hvis man gør det efter de sidder sammen. Godt. Jeg tager bare lige lidt ståltråd på. Man kan godt undvære det her ståltråd, men det gør det altså bare lige lidt nemmere at holde styr på det hele, imens man twister det. Tro mig, jeg har prøvet at samle det her træ et par gange efterhånden. Så vi holder der. Jeg har planlagt, jeg vil gerne have det her stykke her til at blive til det næste stykke af stammen. Jeg samler lige en lille smule her. Twister. Sådan der. Se, så tager vi lige det, der sidder og driller her. Man kan klippe det af, man kan også bare lige vikle det rundt om. Det er, som man lige kan lide det. Se, nu begynder det altså så småt at ligne et træ. Tag den næste. Så der på her.
I kan se, der er altså nogle stykker, der er gået, nogle blade, der er gået i stykker. Jeg vil hele tiden gerne, for hver gren jeg tilføjer, vil jeg gerne have, at det stykke stamme her, at det bliver længere og længere. Så du kan se afstanden mellem det der blad og det der blad, er nu blevet længere der, og nu vil jeg gerne gøre det endnu længere her. Så hvis jeg planlægger, at den skal være her, så bliver det lige lidt længere. Twister. Og nu er jeg så nået det punkt, hvor jeg bliver nødt til at tage en tang mere i brug. Sådan der. Og den tynde ståltråd, den får vi lige styr på, inden vi går videre. Det er med vilje, jeg vikler den modsatte vej, fordi jeg synes, det giver sådan lidt det får det til at syne af, at stammen den er lidt bredere, end den faktisk er. Så mangler vi bare lige 2 mere. Jamen, det bliver altså fint. Sådan der. Lidt rundt der. Grenen, den starter jo så først, så den starter heroppe. Her. Så jeg planlægger, at den er lidt længere her, end den er her. Så det er cirka her. Jeg holder rigtig godt fast. Og twister en lille smule. Og det er allerede så hårdt, at jeg bliver nødt til at tage en anden tang i brug. Jeg skal lige samle lidt her. Og alt det, der kommer i overskud her, det bliver jo selvfølgelig bare rødder til sidst. Så man vil gerne have, at der er lidt til overs. Hov, jeg har fået den placeret lidt for langt nede. Der. Twist, twist, twist. Sådan der. Samler lige det der tilbage. Og nu havde vi en gren her. Så tager vi den sidste og tilføjer hernede. Så tager vi igen. Og vikler lige. Er det simpelthen så stort træde, det er svært sådan rigtigt at få plads til mine arme. Sådan der. Og derfra, dertil vil jeg gerne have, det er længere her. Det er også den sidste del inden. Kan jeg få lov til? Ej, det kan jeg slet ikke. Bum. Den tynde ståltråd kan man altid bare lige få styr på til sidst. Jeg ved godt, det ikke ser super ud med den tynde ende nu. Godt. Alt det hernede bliver som sagt rødder. Men nu vil vi gerne arrangere det en lille smule. Så hvis vi starter med jeg tegner det lige. Et bonsai-træ, det svinger sådan fra siden til siden, lidt ligesom sådan en slange. Så hvis vi starter med, at vores første gren går til den side, det er toppen deroppe, så tiller vi faktisk til siden sådan der. Så hvis I kigger fra den øverste, så stammen, det er selvfølgelig stammen, jeg mener, bladene kan gå af sådan der. Jeg håber, det er nogenlunde til at se det her, hvis jeg lige får grenene ud til siden. Lige nu, der er det lidt for højt træ. Stammen går alt for lige. Vi vil gerne have, at selve stammen skal være meget mere zigzagget.
Så det første skud her har jeg lavet første buk. Så her ved grenen her vil jeg gerne have, at den bukker til siden også. Det vil jeg så gerne have, at den gør ved den næste her også. For lige at gøre på plads til det, så skal jeg lige sådan der. Justerer en lille smule. Og den sidste. Og det er jo altså bare, hvad man selv lige synes, der ser sjovt ud. Men jeg vil mene, at det her, det ser ret sejt ud. Så er vi nået dertil, hvor man skal have justeret, eller faktisk monteret træet på sin sten. Godt, nu har jeg lavet lidt små justeringer på mit træ. Og når vi skal til at lave rødder, så laver man det ligesom, man skal lade som om man skal til at starte en fletning faktisk. Så hvis man deler dem ud i for eksempel 4 bunker her, så det er de 4 grene, der kommer til at starte rødderne. Så hvis vi igen tager her, og så begynder vi bare at twiste en rod her. Ikke så langt. Så kan vi sige, jeg synes, at den skal have 2 ståltråd her, der går til siden og laver en rod. Og så er det altså ret fint, at den først har 2 tråde, og så har den altså lidt ekstra her, som er helt tyndt. Så for at den laver ekstra dimension, så laver man det så tilfældigt som overhovedet muligt. Så i stedet for at jeg laver en rod mere til den anden side, så twister jeg altså lige det hele videre, bare en lille smule, inden jeg laver en rod mere. Jeg prøver at gemme dem, der er rigtig lange til sidst. Så hvis jeg lige kan få fat i nogle af dem, der er lidt kortere her. Se, vi kan også bare lige de 3 korte her, vikler jeg, drejer rundt til en rød. Undskyld mig. Så den starter fra at være 3 til kortvej, det at være 2, til lige at have en lille spids til sidst, hvor den kun er 1. Altså allerede nu, så synes jeg altså, at det ser ret sejt ud. Så de sidste 3 her. Dem vikler jeg bare. Jeg vil gerne have dem snoet helt op fra starten. Og man bestemmer jo fuldstændig selv, om man synes, at man vil klippe dem kortere, eller jeg synes for eksempel, nu var der et ret langt stykke, så synes jeg, det var meget sjovt lige at bare lige lave en lille snoning der, og så tage en fra, hvor jeg kan lave lidt rod der. Jeg kan lige twiste dem her en lille smule, inden at de går ud og laver hver deres rod også. Sådan der. Og det gør jeg simpelthen med alle 4. Hvis man vil have mange sådan flere små rødder, så kan man jo, i stedet for at dele den op i 4, så kan man dele den op i 5 eller 6 rødder. Så bliver det spredt lidt mere jævnt ud over stenen. Jeg synes, det ser meget sjovt ud med 4, og i stedet for, at de starter herude alle sammen, så prøv at lade en starte med det samme, med der er en, der går ud. Altså, at de starter forskelligt, så kommer det til at se så levende ud som muligt. Godt, nu har jeg lavet alle rødderne her. Og hvis man har sådan en tang med sådan nogle runde pinde her, så synes jeg, det giver et ret fint look, at man ligesom runder rødderne af. Sådan her. Ellers så kan de nemt komme til at se meget bare lige ud. Så man kan runde dem af, eller bare lige at lave sådan en lille krølle på dem der. Det sidste, vi faktisk mangler, det er at tage vores valgte sten,
og egentlig bare få placeret træet nede her. Så jeg sætter den der, hvor jeg gerne vil have, den skal være. Min sten, den har sådan en forhøjning herover, så jeg synes, det er deroppe, at træet det ligesom skal krone. Og så er det simpelthen bare at forme metallet efter det. Til det sidste trin, der skal vi have gang i noget kontaktlim. Og der skal din lærer altså hjælpe dig med lige at få det limet fast på stenen. Men se lige, hvor fin den er blevet. Jeg kunne vildt godt tænke mig at se alle de fine bonsai-træer, I får lavet ude i klasserne, eller derhjemme på sådan en hyggelig søndag, eller hvornår man har lyst til at lave sådan noget. Jeg synes, at det er en virkelig sjov teknik. Det er en teknik, som man kan bruge til ret mange ting. Man behøver ikke bare at lave et bonsai-træ, man kan også bare lave en masse fine små blomster. Så der er ikke rigtig grænser for, hvor meget sjov man kan lave. Her vil man kunne putte en gul perle ind i midten, for at lave sådan en blomsterknup. Jeg håber, at I synes, det er sjovt at følge med her. Rigtig god arbejdslyst.